kaster vi den her, og vi rammer den. Ja, tak. Sådan. Okay, nu kører vi. Vær så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere Overwatch. Den nye hero, Ashe, er kommet ud. Og der gjorde hun her på PCR, så I skal ikke gå ind og tjekke jeres games. Hun kommer først til jer 3 uger efter. Men jeg har fået lov til at tjekke hende ud. Så det skal vi selvfølgelig gøre. Vi åbner lige 3 lootboxes, bare for at se, om vi lige kan få et eller andet spændende. Det tænker jeg, det kunne være lidt sjovt. Får vi noget til Ashe? Nej, okay, overhovedet ikke. Det er jo lootboxes, jeg har haft længe, så selvfølgelig er hun ikke i dem her. Det er faktisk lige tænkt over. Selvfølgelig er hun ikke i nogen, jeg allerede har. Nej, det er bare en masse, jeg allerede havde. Og så den her, som jeg så alligevel ikke får, fordi det er PTR. Vi skal ind og se hendes skins. Vi har Classic her. Og så har vi... Damn, hun ser allerede sej ud. Og der står Bob. Åh, Bob, du er så sej. Åh, den er cool i forvejen. Golden Content har sgu ikke særlig meget effekt på den der. Whatever. Tansy, jeg kan ikke lide den blå, men jeg synes den er nice. Hvad med den her? Åh, jeg kan også... Det er ikke en grøn. Jeg godt kan lide det der. Okay, push. Åh, damn. Prøv lige se hendes gun. Damn. Okay, nice. Og Bob, han er bare mega gangster. Sådan. Så har vi foran. Den kan jeg også godt lide. Måske rimelig meget pink for mig, men den er nice, synes jeg. Jeg synes, den er nice. Også gun. Så har vi gangster. Oh, man, oh man. Og de har spar på. Sådan. Og de har alle. Okay. Hvor er kløver? Er den bare gemt på begge sider? Ja, den er så. Den er bare under hans arm. Whatever. Det er nok den, jeg kommer til at køre med. Det er nok helt sikkert. Åh, hvor er den nice. Okay, mobster. Jeg får det svært ved at vælge mellem de her to. Men jeg tror, jeg går med den her. Jeg ved det ikke. Jeg kan også rigtig godt lide det her sort og lilla. Og så hvid. Jeg ved det ikke. Hvad kan I bedst lide? Jeg tror faktisk, den her, den siger mig lidt mere. Jeg ved det ikke. Vi har jungle. Sådan en fed lille cobra der. Sådan. Det æder jeg med nice. Og så har vi Safari. En anden variation af den. Hold op, hvor er det nice. Ved du hvad, jeg tænker, vi tager den her. Og vi equipper den. Hvad med emotes? Sådan. Dynamite? Hun er iskold, hun er. Ja, okay, lige op i luften. Sådan, hvad med den her? Og der bliver hun så bare med, hvordan hun reloader. Der griner hun bare. Hun er iskold. Hun er så kold i røven, det er helt vildt. Og så sidder hun bare her, som om det var Reaper. Har sin gun bagved selvfølgelig, sådan. Her, hvilken en skal vi have? Vi tager den her, og den equipper vi selvfølgelig. Okay, victory poses. Vi har kneeling. Den ser badass ud. Og selvfølgelig skal vi have den med Bob på. Fordi Bob, det er hans ultimate. Hvis I ikke allerede har set filmen, eller kortfilm, short animation, jamen så skal I selvfølgelig ind og se den. Damn. Den skal jeg i hvert fald have. Sådan, ved du hvad, jeg bruger alle mine penge her. Sådan. Vi skal lige have en til. Watch your language, nemlig ja. Sådan. Okay, sprays, det gider vi kigge på. Highlight intros. Selvfølgelig en standard kedelig en. Okay, hvad med her? Det er simpelthen bare Ashe og Bob. Bob, han er simpelthen alt værd. Damn. Okay, iskold. Så har vi standoff. Ved du hvad, jeg tror jeg tager den her. Men Bob, han er altså awesome. Vi skal altid huske, at Bob, han er awesome. Nå, jeg tænker lige hurtigt, vi skal ind på practice range. Og så tjek hende ud. Og ellers, så hopper vi direkte ind i et game her bagefter, men lad os lige kigge, hvad hun har op, for hun er her allerforrest. My business, my rules. Så har hun sådan en blingarm. Sådan. Hendes sigte, det er nice. Det ændrer sig selvfølgelig også med gunnen, det er selvfølgelig rigtigt.
Åh ja. Og det er et skud ad gangen, hun kan fyre af. Alrighty. Damn, okay, hun skader rigtig meget, hvis hun sigter. Ikke nær så meget, som hvis hun bare skyder. Okay, men så er der jo noget for hver smag, kan man jo så sige. Der er til dem, der godt kan lide at no-scope. Og så er der til dem, der har rigtig god præstation. Eller, hvad hedder det? Præcision? I don't know, jeg kan ikke dansk. Så ja, clean shotgun. Jamen, det blæser alt, inklusive hende tilbage, fordi den er så kraftig. Så lad os lige se. Don't waste my time. Okay, jamen, dog. Okay. Lad os se, om vi kan ramme det der dynamit i luften, fordi jeg ved, at det her E her, der kaster hun et stykke dynamit, men hvis du rammer det, så springer det med det samme. Så lad os lige se her. Okay, jeg lover. Men man kan stadig ramme det, når det lander på jorden. Så snart det lander på jorden, så har man 2 sekunder til at get the beep out. Og ja. Hvis du ikke når ud inden den tid, jamen så springer dynamittet. Så lad os lige se. Hvad nu, hvis vi ikke gør noget? Sådan, så begynder de nemlig også at brænde. Og det er jo mega cool. Jeg kan i hvert fald ikke ramme. Måske skal jeg have et lidt andet sigtekorn. Men undskyldninger er der nok af. Så kan vi selvfølgelig bruge det her til at komme op i luften. Og så bare lige snipe nogle flere. Vi kan jo lige kapam. Okay, hvad med Bob? Lad os kaplaf. Og så er han ligesom et turret, han kan blive nanobooster, han kan blive healed, han kan alting. Bob, han er simpelthen for nice. Så han står der, og han skyder alt, hvad han overhovedet ser, til at hans tid er gået. Så det er selvfølgelig nice. Jeg ramte det der! Hold nu op. Okay, vi er klar til et game, så jeg cutter selvfølgelig til, når vi finder et game. Så fik vi simpelthen fat i Ash, hende selv. Vi skal bare lige være klar på en masse levers, som I kan se derovre i siden. Jamen, så er der mange, der kommer og går, fordi at jeg lige har taget Ash fra dem. Men det er der selvfølgelig ikke noget at gøre ved. Vi vil alle sammen spille Ash. Det er bare ærgerligt, at jeg lige var lidt hurtigere end dem. Men nej, nok om det. Lad os prøve i et game og se, hvad hun egentlig kan. Er hun noget værd? Er hun ikke noget værd? Det er jo det, der er spørgsmål. Det er kun mig og McCree og Farrah, der er her på vores hold. Resten, de er simpelthen bare givet op, fordi at de ikke har fået fat i den nye hero. Oha. Damn! Okay, jeg hjælp. Så det er altid noget. Nu, jeg rammer. Okay, nice. Okay, selvfølgelig, den springer jo ikke helt ned til grundflade, vel? Ej, jeg skal have et andet cross her til, når Spring. Nej, okay. Kan vi? Nej, selvfølgelig tager du mit healing. Okay, vi bliver nødt til lige hurtigt at finde noget healing. Er der noget healing her et sted? Selvfølgelig, vores Farrah, hun skal lige stjæle lidt fra os. Men sådan er det jo nogle gange. Sådan er det. Okay. Nej, jeg skulle bare ramme det, hvis jeg havde ramt det. Hold nu op, mand. Kom on. Hey, Anna. Gå væk. Jeg skal bare... Nej! Og så rammer hun mig. Damn. Okay. Lad os se, om vi ikke nok kan få et lidt mere stabilt hold. Det kunne være mega nice. Okay. That was not the plan. Burn it all down. Okay, let's go. Hvis nu vi smider den her... Det er selvfølgelig ikke meningen, at den skal sidde fast der, vel? Okay. Man kan godt nok bruge det tit, synes jeg. Jeg synes tit, man kan lige... Jeg skal ramme den. Sådan. Oh ja. Kan vi ramme Genji? Kan vi ramme Hanzo? Sådan. Let's go.
Så fik vi et achievement. Kom så. Oh yeah. Oh yeah. Nej. Jeg brugte det forkert. Nej, jeg panikkede. Jeg panikkede. Jeg brugte den der shotgun nærmest bare til lige at flinge til siden. Og så flinger jeg til den forkerte side. Det er simpelthen, det er ikke godt. Jeg skal huske, at den både kan bruges til at angribe og skubbe mig væk. Det skal jeg lige huske. Okay. Lad os lige se her. Kan vi lige smide den her ud? Og gå væk igen. Nej, skyd. Nej, hvorfor har du shield? Nej, du. Ej, du jagter mig. Okay, nu er vi ved at få et stabilt hold. Ej, hvorfor får modstanderen et mere stabilt hold, end jeg gør? Ej, det er noget unfair noget. Bob, han er klar. Det er mit et og alt. Bob, han er livet. Okay, let's go. Kan vi lige få prøvet en? Det var overhovedet ikke i nærheden af der, hvor jeg ville hen. Vi ramte stadig nogen. Okay. I need healing. Hun er måske ikke... Hun er westernagtig, men altså, hun er måske lidt irriterende at høre på. Sådan. Let's go, de brænder. Kom så. Ja, Chuck. Nej, hvorfor skal jeg reload? Sådan. Goddammit. Okay, vi er ved at komme ind igen. Sådan. Okay. Det går skide godt. Det er mega nice. Jeg kan godt lide hende. Jeg skal bare lige vende mig til hende. Jeg har ikke engang købt Golden Gun. Nej, det ved jeg nemlig, jeg kunne. Jeg ved godt, jeg kunne købe Golden Gun. Ej, noget pis. Det er noget lort, synes jeg. Det er virkelig noget lort. Skal vi ikke lige kaste noget dynamit der? Se om der er nogen, der går i det. Det er der ikke. Jo, det er der. Nice. Så fik vi lige lidt gratis DPS her. Sådan. Okay. Vi skal lige reload den her shotgun. Og så kigger vi lige her rundt omkring. Sådan, Hanzo. Hvad ved du? Okay, det var måske ikke så godt, McCree. Kan du så holde dig væk? Kan du holde dig væk, din dumme en? Kaster vi den her, og vi rammer den. Ja, tak. Sådan. Okay, nu kører vi. Vi mangler bare lige. Nej. Det havde set godt ud. Og så fik jeg ham langt væk. Ram det. Sådan. Hold nu op. Det går godt. Det går rigtig godt, det her. Okay, super. Fantastisk. Nej, jeg skulle ramme det der. Jeg skulle virkelig have ramt det der. Jeg skal ikke skyde den. Jeg skal have noget liv. Uff. Kan jeg snart komme ned og få mit liv her? Kaste. Spring. Ja, tjak, så fik vi Genji. Vi fik Genji. Sådan. Okay, nice. Nice. Okay, vi skal videre. You are getting on my nerves, oh boy. Sådan. Det kan man sige om sine toxic teammates. Æd den her. Ej, hvor er det nice, man kan skyde det skide dynamit der. Iskold. Vi har ikke engang nået at bruge Bobby nu. Reload. Og så venter vi lige lidt. Vi venter lige til det mest optimale tidspunkt. Det er bare lige at finde tidspunktet. Widow, stop det. Sådan. Okay. Super. Iskold. Bare no scope. Det er det, jeg er bedre til. Jeg er bedre til no scope. Det der med at sigte, især med det her sigte, jeg har nu, det er måske ikke lige det allernemmeste.
Nej, sådan. Jeg ramte det. Sådan. Ej, det føles godt. Det føles rigtig godt. Okay. Bob, gør noget. Nej, jeg ser ikke engang min Bob gør noget. Åh, Bob han dræber. Det er godt. Det er godt. Åh, Bob. Sådan. Nej, jeg vil have min Bob tilbage. Okay, hvis nu vi overlever, så kan vi måske lige nå for Bob igen. Uha. Åh, hun er awesome at spille. Det er helt vildt. Hun føles rigtig godt at spille. Åh, ja. Okay. De kan se mig. Det er ikke sjovt. De har Warlock. Væk med dig. Sådan. Åh, det er godt. Nej. Åh. Tilbage til payloaden, folkens. Payload. Nej, come on. Dygtig. Sådan. Ud. Jeg skal bare ud. Bare lad mig være her. Thank you. Så kan jeg måske lige ramme den her. Ja, tjak. Og så skal vi bare lige ramme Symmetra en enkelt gang. Nej, okay. Det er også fint. Jeg har slet ikke lyst til at ramme hende. Sådan. Så skubber vi dem lige lidt væk. Kan vi så lige. McCree, du skal skyde. Nej. Oh my god. GG, well played. Ej, for delen da. McCree. Hvad laver du? Åh, ja. Landing. Ej, det var fedt. Og vores Bob mistede så meget liv, på grund af, at han stod i minerne. Åh, men vi fik 2 kills med ham. Minimum. Det er eddermame nice. Det er det.